Hallo YouTube. Hvad så YouTube? Velkommen til den her, var det Mineplex server, tror jeg den hed? Ja, Mineplex server. Ja. Og vi spiller survival games. Det er og lidt... det er lidt anderledes, fordi man kan vælge klasse, så... Ja. Jeg har valgt Knight, fordi jeg har aldrig været herinde endnu. Jeg har brugt 2000 gems på at få en brawler. Han er ret god. Ja. Men Markus, der er lige en ting, du skal huske. Ude fra siderne af mappet, ikke? Så begynder der at komme is, sådan så det kun er midten af mappet til sidst, der ikke er is på, hvor hele mappet på langsomt det bliver til is, alt sammen. Og hvis man er henne omkring sneen, så kommer der snibbold, der dræber en. Okay. Så det er basically kill you. Nice. Og jeg har prøvet at blive dræbt af dem en gang, fordi jeg ville undslippe en eller anden, så bare... Jeg faldt bare ikke ned til sneen. Okay. Men også... Vi teamer op mod alle de der andre. Ja, og vi starter i 15 sekunder. 13, 12. Ej, hvor sejt, de har gjort det derovre, så står der Ja, noget. det er ret fedt. Der er også noget andet noget. Det kan være, at vi skal record noget Dragons på et tidspunkt. Ja. Det er ret sjovt. Okay. Vi bliver også lige nødt til at finde hinanden. Hvor er du? Der er du. Der. Markus, bare løb bagud. Bare løb bagud. Okay, først. Løb den der vej, okay? Skal vi ikke løbe ind og tage nogen ting? Nej, bare løb den der vej. Vi skal ikke tage noget. Det er sådan, de fleste dør. Run. Kom så. Bare hop. Okay, jeg skal lige... Ja, vi løber bare så langt til ud, vi kan. Kom nu. Du kan ikke bare stå der. Kom nu! Markus! Måske det lagget lige det. Der er en dernede. Dræber du ham? Shit, han har en ulv! Han har fundet den. Ja. Han har en... Den tager jeg mig af. Jeg tager mig af ulven. Og jeg dør nu. Nej, det må du ikke, Markus. Jeg dør lige om lidt. Jeg kommer efter ham. Han har også en økse, altså kommer han. Ja. Au! Jeg er død. Hvor er du henne? Jeg er der, hvor jeg er næsten død. Er du? Ja. Jeg kan ikke finde dig. Ah! Jeg har et liv tilbage. Et hjerte hedder det. Markus, du er lige derovre. Jeg vil ikke dø nu. Please. Overlevede du nu? Nej, jeg tror stadig, han er efter mig. Ja, det er han. Fejne! Hvorfor er der så mange, der er efter mig, mand? Nu er jeg død. Jeg er død. Hvor er du henne? Jeg kan ikke se det. Nej. Det kan godt være, at det bliver en kort video, hvis vi begge to taber. Nej, over, altså kom over. Så okay. vi lige stop. Nu må vi lige pause videoen, til vi finder en server, vi begge to er inde i. Fuck, jeg er død igen. Så, okay. Vi sætter den, vi sætter den lige på pause, indtil vi, hvad det hedder, jeg kommer i gang igen. Der kan jo godt lige gå lidt tid. Så, vi sætter den lige på pause. Ej, Markus, du kan spectate mig. Ja, vi sætter den. Er du død? Nej, vi sætter den bare på pause, ikke? Nå, nej, okay. Der er jeg med, så. Ja, okay. Det blev en kort, meget kort video. Ja. Meget undskyld. Men, der skal... Den kommer vi til at uploade. Jeg skal 100% record noget til... Ja. Vi skal nok... For gæster. Vi skal nok snart... De med på videoen, altså. Vi skal nok snart filme igen i hvert fald. Men tak fordi I så med. I må have det godt. Så vi ses igen. Hej.